Så starter vi med at skrive regnestykket op. Godt. Kom med. Minus. Kom med. Så vi starter med at skrive 6 minus. Det kan man ikke, så vi låner her og så skriver vi 4. Så er det 10. Det. Så 16 minus 8, det er 8. Altså 4 minus 4, det er 0. Så sætter vi komma. Så 6 minus 8, det kan vi heller ikke, så vi låner her og så skriver vi 4 her. Så og det er så 8 igen. 4 minus 7, det kan vi heller ikke, så vi låner her, og så er der 1 der, så er det 10 der. Og så 14 minus 7, det er 7. Så 1 minus 1, det er 0. Så har vi resultatet her.